Vi har fundet en kilde frem, og vi vil nu afprøve spormetoden på den. Hvad er det første, vi skal gøre? Jamen først og fremmest så skal vi jo finde ud af, hvad det er for en kilde, vi sidder med mellem hænderne. Og her, der har vi fundet et kort frem. Så skal vi finde ud af, hvem der er kildens afsender, altså hvem der har lavet kilden. Og hvis vi kigger op i det ene hjørne, så kan vi se, at han hedder K.L. Dietenroth og er landinspektør. Så skal vi finde ud af, hvornår kilden er lavet. Og her kan vi se øverst på kortet, at det er lavet i 1883. Er det så en første eller en andenhåndskilde? Jamen her der har vi med en førstehåndskilde at gøre. Det er tegnet af en mand, Dietenroth, som har været til stede og lavet opmålinger i Sorø i 1883 og fået tegnet et kort af det. Det er altså en førstehåndskilde. Hvem er så modtager af kilden? Ja, det kan faktisk være svært at finde ud af lige præcis her, fordi det fortæller kilden ikke noget om. Men man kunne måske forestille sig, at det er kommunen, der godt vil have haft et kort, der viser, hvordan Sorø så ud. Hvad fortæller kilden os? Ja, kilden fortæller os, at det er et kort, der viser Sorø med nærmeste omegn i 1883. Og kigger vi nærmere på selve kortet, så kan vi også se, hvor vejene har gået dengang, hvor huse har ligget, hvor Galgebakken har været, og endda hvor den nye jernbane er henne. Hvad så forfatterens mål med denne her kilde? Ja, her har målet været at lave et kort, der viser præcis, hvordan Sorø og omegn så ud i 1883. Har denne kilde en særlig tendens eller hensigt? Nej, det har den ikke. Der bliver ikke givet udtryk for nogen særlige meninger eller holdninger her. Så her kan vi altså ikke snakke om tendens. Hvad kan du så bruge denne her kilde til? Ja, kortet her kan jo fortælle dig noget om, hvordan Sorø så ud i 1883. Men du kunne for eksempel også sammenligne den med et ældre kort og et nyere kort, og på den måde fortælle noget om, hvordan Sorø og omegn har udviklet sig igennem tiderne. Det her, det var et eksempel på, hvordan du bruger spormetoden, når du skal arbejde med historiske kilder.